selvangivelsen, når du køber en ejendom og bruger den til helårsudlejning. Når du køber en ejerlejlighed eller et enfamiliehus og bruger det til helårsudlejning, så starter du med det, som man skattemæssigt kalder for erhvervsmæssig virksomhed, erhvervsmæssig udlejning. Du bliver da selvstændig erhvervsdrivende og skal have en udvidet selvangivelse. Det gælder også, når du udlejer en ejendom helt på helårsbasis til et barn, for eksempel, altså forældrekøbslejlighederne. Det betyder også, at du skal til at selvangive et resultat af din udlejning, og du har pligt til at selvangive resultatet selv, og du får en frist, der hedder 1. juli. Hvis du ikke gør det, så er selvangivelsen ikke behørig, og så kan det koste et skattetillæg, der kan være på op til 5.000 kr. Skattestyrelsen de offentliggør hvert år en blanket, som man kan bruge til at opgøre resultatet. Blanketten den har nummer 04.022, og den er en god hjælper til at huske, hvilke fradrag det er, man kan få med på selvangivelsen. Man kan i dag selvangive det elektronisk. Det betyder, at man behøver ikke at henvende sig til skat, fordi man er blevet erhvervsdrivende. Hvis du ikke står registreret som erhvervsdrivende på selvangivelsen i forvejen, så er der et afkrydsningsfelt elektronisk, du kan klikke på, der hedder Jeg har startet egen virksomhed. Når man gør det, så kommer der automatisk felter frem til selvangive resultatet og selvangive de ting, man skal omkring virksomhed, og man får samtidig at vide, at der er en frist, der hedder 1. juli, og at man skal selvangive hvert år. I de efterfølgende år, der vil selvangivelsesfelterne til virksomhed, de vil være der automatisk. Den dag, man ophører med udlejningen, jamen der er det lige så smart, som når man starter op, at der findes et felt, man kan krydse af, hvor man skriver, jeg er stoppet med at drive virksomhed i år. Så vil man automatisk få fjernet felterne til selvangivelsen i de efterfølgende år.